The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions. Og så hugge højrebenet. Godt spillet af Brøndshøj her. Godt spillet. Udmærket. Så er den der. Nej! Det er genialt godt taget. Det var dagens tackling. Ja, dejlig fodbold her i det 37. minut. Det er godt det der. Flot af Per Larsen her. Dejlig fodbold, vi ser lige på. Det er 1-0 til Brøndshøj. Elendigt sparket bagud. Og det er altså Simon Blok, der er ringe her. Så er den der. Nej! Det er meget frisk, det der. Så er den der. Nej, så er den der. Nu er den der. Nej. Nej. Ja, 2-0 til Brøndshøj. En kæmpe fadæse af Frank. En kæmpe fadæse af Frank.